Tjekkevold. Park tager den fint med. Udenom Fenger og Park mod mål. Park Bignon sætter den ind. Hobro tager en tidlig føring. Park scorer sit første mål for Himmerlændingene. Er rigtig fin. Den der. Og vi ser, hvordan Fenger han simpelthen bliver fanget. Kan slet ikke følge med. Og det er lige de her 10 meter, hvor han virkelig får sat tempoet højt, at han kommer fri til at kunne afslutte. Det første i Hobro lavede han en kæmpe fejl. Der kostede mål. Nu bliver han sat under pres igen. Fischer med i højre side. Et lægget for ham. Velmødt af Boring. Boring på overlæggeren. Opfølging Lundberg, der smækker den over. Randers viser tænder. Åh, godt angreb igen. Sikke en start på kampen. Jeg kan sige, i forhold til indlægsspillet, så var det jo noget af det, som de ikke lykkedes med Randers. Sidst Hobro var på besøg. Åh, igen. Silva. Boring. Boring knalder den ind. Kvik og blik for Randers. Jonas Boring smasker den ind. Og Colin Tots mandskab har 1-1 på tavlen. Men også en opfølgning af Jonas Boring, som er perfekt. Træffer den perfekt her. Hoppende bold, og der rammer han den, så den går længst væk. Kaja ind mod George. Opsamling Bassang. Mathias Bassang! Et kompetent spark fra den lille tekniker. Masser af håb og forventninger bagved det spark her. Men stadig med 10 mod 11, Randers. Jeg har ikke scoret direkte på en standardsituation endnu i sæsonen. Hobro, den kommer her. Sarne med en kæmpe mulighed. Den var på vej i mål. Boring trukket ind centralt. Ishak. Silva kommer i venstre. Boring. Fischer. Den levende boldkanon med endnu et indlæg. Masango! Mål. Endnu et fremragende indlæg, som man ikke kan rose nok for. Nej, Alexander Fischer og Manda Masango med sit andet mål. Og ganske som han gjorde i Aalborg som indskifter for en måned siden, instruerer muren grundigt Hobro for en aller sidste mulighed på en métier standardsituation, hvor de ikke har haft succes indtil videre i sæsonen. Bersang løfter den frem. Muligheder i bagerste område. Randers er hammer væk og kan lappe lokalbagsuccesen i sig på ny 2-1-sejr over Hobro til Tots mandskab. De tager andenpladsen, mens Hobros problemer fortsætter ufortrødent. Så lige om lidt er vi tilbage med reaktioner og analyse for det her meget interessante resultat.